Hej. Jeg har valgt at lave min første YouTube-video, hvor jeg snakker. Jeg snakker dansk, fordi at jeg virkelig er dårlig til engelsk. Og det er egentlig min tanke, at jeg vil prøve at lave nogle stykker af de her videoer. Bare for sådan at også lidt fortælle folk derude, hvordan jeg lægger makeup, og hvordan jeg godt kan lide at gøre det. Der er egentlig ikke så meget mere i det. Jeg har tænkt mig at bruge nogle forskellige produkter, og jeg kan bruge D's Alchemist palette. Jeg har også tænkt mig at bruge, skal lige vende rigtigt, Tarte's Contour palette. Det er deres limited edition. Mega fed. Så har jeg egentlig også tænkt mig at bruge den her Amazon Clay palette, også fra Tarte. Jeg er blevet utrolig glad for Tarte. De blender simpelthen fantastisk, og så dufter de bare helt vildt godt. Hvis du gerne vil se, hvordan jeg har lavet det her look, så synes jeg, du skal fortsætte med at kigge. Så vil jeg skridt for skridt vise dig, hvordan jeg gør, og hvilke produkter jeg har brugt. Det har været en mega udfordring at skal lave en video, hvor man snakker. Det er svært, man lige regner med, men jeg har prøvet at gøre det så godt jeg kunne, så I må bære over med mig. Men håber, I kan lide det. Men så vil jeg gå ind og bruge denne her. Det er en creme fra La Roche-Posay, hedder det. Roseliac mod, hvis man har eventuelt har rosacea eller har tendens til rød hud, så kan den her være rigtig god. Der er både solfaktor i, og den fugter rigtig fint. Så den vil jeg bruge. Så når du har fugtet din hud, så er det vigtigt at få noget primer på. Til primer, der vil jeg bruge den her. Det er Makeup Forever, og det er deres Step 1 creme til primer. Og det er den grønne af dem også, fordi jeg har tendens til rød hud, så derfor så er det nemmere at ligesom prøve, så man kan tone det lidt ned, hvis man kan finde noget, der har en lidt grøn tone derhen af. Når jeg har primet mit ansigt, så går jeg ind med L'Oreal's Unfoldable Foundation, som er egentlig den, jeg bruger hver evig eneste dag. Der er mange, der siger, at det der med, det er et drugstore-mærke, men den er egentlig bare rigtig god, og jeg har set flere anbefale den, og har egentlig brugt den i snart et års tid, halvandet, og den er fantastisk. Det er ikke fordi, den holder hele dagen, og det er egentlig heller ikke fordi, at den nødvendigvis altid ser mega flot ud, men jeg synes egentlig, at i forhold til prisen, så sætter den sig rigtig fint sådan til hverdagsbrug. Det er klart, skal man ud, og man skal i byen og alle de her ting, så er det måske federe at finde en, som skyder lidt flere penge efter, at finde en, som sidder længere, og som sætter sig egentlig noget bedre end den her. Men til hverdag er den her perfekt til mig i hvert fald. Og så går jeg ind med min beauty blender, som jeg har her. Der propper jeg en lille smule spray på, og bare lige for at fugte den lidt. Så den er lidt nemmere at arbejde med. Og så går jeg ind og duber det hele på plads. Går ind og sætter min foundation. Den stikker helt af. Sætter min foundation. Ja, I ved, hvad jeg mener. Så har man vist været over det hele. Når du har lagt din foundation, så er det vigtigt med en god concealer, som kan for det første lysne, men også sørge for, at dine mørke render de forsvinder under øjet. Og når man så er i gang med det, så lysner man tit også på næsen, fordi man vil gerne sørge for, at næsen, ryggen her skyder frem, så man får en smallere næse. Så lysner vi her for at gøre ansigtet smallere, og vi lysner hernede. Så det vil jeg gøre. Der går jeg ind med min, skal man lige huske at sige, min Urban Decay Naked Concealer. Og jeg er farven Light Neutral. Går simpelthen ind og lægger under øjet.
Den er man næsten helt indianer. Den er snart tom. Det er også den concealer, jeg bruger mest, når jeg skal. Den er helt skæv. Og når jeg har gjort det, så går jeg ind med min beauty blender igen, og så blender jeg min concealer ud. Når du har været inde med din concealer, så bruger jeg setting powder fra Kat Von D. Det er egentlig et af mine favorit setting powder, så dem jeg sådan har brugt og prøvet. Den er translucent, men der er stadig en lille smule farve i den her, og det passer mig rigtig fint. Og der bruger jeg også min beauty blender til det. Så tager man en lille smule lige her og tager op i, så det ser således ud. Der går jeg simpelthen ind og lægger et lag herinde for at sætte min foundation, sætte mit ansigt. Det gør man egentlig for at sørge for, at det holder længere, og at der, hvor man er vant til at svede, der bruger man egentlig setting powder. Jeg sveder altid meget i panden, så derfor tænker jeg, at det er en rigtig god idé at proppe en masse i min pande. Og så sveder jeg hernede omkring munden og overlæben. Så det sætter jeg selvfølgelig også. Så vil jeg egentlig bare lade det sidde lidt. Og så vil jeg simpelthen begynde på øjnene. Og der tænker jeg, at jeg tager min Tarte palet. Den viser jeg lige i 2 sekunder. Jeg har den her Tarteist Pro Amazon Clay Palette, som jeg egentlig ikke har leget så meget med endnu, men er super fed, og den er bare blender simpelthen fantastisk. Den ser således ud her, og således ud indeni. Den er egentlig rigtig fin. Jeg tænker, det er noget med, at jeg skal lege lidt med den farve, tænker jeg. Og den farve. Jeg bruger en Morphe børste. Det er E30 børsten. Og den bruger jeg egentlig til at blende min foundation. Den bruger jeg egentlig til at blende min øjenskygge med. Jeg tænker, at jeg starter med at gå ind med en base. Den her op, den hedder Classic. Den starter vi med. Det er egentlig bare for at lægge en rigtig god base på øjenlåget, så det bliver nemmere at lægge øjenskygge bagefter. Og så tænker jeg, at vi går ind med den der. Den hedder Mod. Der bruger jeg egentlig den samme børste til det, fordi jeg har lige brugt lyst, så det er fint nok at tage, der er lidt mørkere, men det er svært at gå den anden vej. Og der blender jeg simpelthen bare her langs min crease. Det vil sige der, hvor øjenlåget begynder at buge, vel i princippet. Så går jeg ind med en mindre børste. Den her, den er fra Sephora. Det er også en blending brush, og det er børste nummer 10. Så går jeg simpelthen ind og lægger den lidt mørkere, vi har herovre. Den hedder Drama, og det skal vi have. Noget Drama. Den ligger herude, starter herude. For ligesom at definere øjenlåget lidt mere. Så vil jeg simpelthen
bruge en Makeup Geek børste, Outer V brush. Det er sådan en lille en her, og det er simpelthen fordi hvis jeg skal lave den der halo-effekt, så skal jeg være mørkere her, jeg skal være mørkere her, og så skal der være lys midt på øjenlåget. Og der har jeg simpelthen tænkt mig at gå ind med den, der hedder Vamp, det er den her, og lægge i inder og yder på øjenlåget. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. Så går jeg ind med en lidt større børste og lige blender det ud. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Så går jeg ind og laver min halo-effekt på midten af øjenlåget med den her nede, og den hedder Trend. Det gør jeg simpelthen med mine fingre. Og det er bare kun lige på midten af øjenlåget. Hold me close till I get up. Time is Derefter vil jeg egentlig gerne lave min øjenbryn, og der tænker jeg, at jeg har allerede en video omkring, hvordan jeg laver min øjenbryn, så den kan I jo gå ned og se. Jeg tror bare, den hedder Eyebrow Tutorial. Der snakker ikke så meget, men det viser egentlig bare, hvordan jeg gør. Så jeg laver lige min øjenbryn, og så vender jeg tilbage. Efter jeg har lavet min øjenbryn, så vil jeg egentlig gerne tage vipper på, så det gør jeg så også lige. Der har jeg fået den her lækre sag fra USA, min bror havde med hjem. Så fed. Og det er jo en limited edition. Det er Tarte Contour Tartist Volume 3 Contour Palette, står der. Den ser således ud. Og den dufter af chokolade. Og det er lækkert. Men der er kun én, det er lidt øv ved den her, det er der kun én tone til kontur. Altså det vil sige, der er én brun, og det er den her. Og det kan godt være lidt øv, når man, hvis man er lidt lysere i huden, så er den her måske lige en tand for mørk. Og så er der en blush, og 2 highlighters, og 2 bronzers. Der bruger jeg simpelthen den her simple lille børste, som jeg har købt på en kinesisk hjemmeside engang. Der er ikke noget nummer, der er ikke noget, men den er super blød. Og der skal man virkelig dyppe en lille smule i den der. Skal jeg selvfølgelig lige bruge et spejl her. Den starter jeg heroppe fra øret af og kører ned. Man kan se, så starter den super mørkt, men den er sindssygt god at blende med den her. Altså Tarte paletten. Den blender super nemt. Jeg skal ikke have nogen sindssyg kant eller noget, så jeg laver bare lige langs mit kindben her. Og det samme gør jeg her på den anden side. Den kan klart anbefales. Den er lidt dyr i det, jeg tror den kan have 350 kroner for den, eller sådan noget, 300 måske. Men super fed. Virkelig en fed palette. Når vi har lagt kontur, så tænker jeg, at jeg vil begynde at børste alt det her baking, jeg har lavet af. Og det gør jeg med en MAC Studio Fix, og jeg er NC30 og en pudderbørste. Det er igen også en børste fra den kinesiske hjemmeside der. Og der børster jeg simpelthen under mine øjne her. Børster jeg væk. Så tænker jeg at gå tilbage til Tartist palette og lægger en lille farve her under øjet. Så der går jeg ind med, jeg forestiller mig, ja, det er Drama igen. En af dem, de farver vi brugte heroppe i creasen til lige der under øjet. En jeg har fra Sephora, også super lækker. Den her, den hedder, ja, hvad er det egentlig, bare Sephora, og så V for Volume. Den lægger jeg på det nederste stykke. Så vi er snart ved at være der. Jeg tænker, jeg godt kunne tænke mig at prøve at tage en lille smule highlighter på. Kat Von D's Alchemist highlighter palette. Fandt den ved et tilfælde på Trend Sales, tror jeg det var. Den ser sådan her ud. Jeg tror også, de står til de der 320-330 kroner.
mega lækker at lege med. Den har alle de her violette sjove farver, som skinner helt vildt, da det jo selvfølgelig er en highlighter. Pink Opal hedder den. Og den lægger jeg lige her over, eller på kindbenet. Og en lille smule op omkring ved siden af øjnene. En lille smule på næsen. Altid. Og på hagen. Og lidt på overlæben. Lidt. Når jeg siger lidt, så mener jeg meget selvfølgelig. Så skal vi have en læbestift på. Og til det her look, der tænker jeg, at det er meget mørkt øjenlook, så der kunne jeg godt tænke mig at have noget lidt mere... Det kan godt være lidt mørkt, men ikke helt sådan sort mørkt. Så der går jeg hen, og jeg har de her 2 Gerard Cosmetics. Den ene hedder Share, og den anden hedder Everything's Nice. Det kunne jeg godt tænke mig på at blande lidt. Se hvad der skete. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Det her, det er det færdige look, og det er egentlig ret simpelt, selvfølgelig, hvis man har alle de ting, man skal bruge. Det kan jo gøres med mange forskellige farver, og forskellige farver i creasen, forskellige highlighter selvfølgelig.